Velkommen folkens til i dagens video her til bloxgamers.dk. Ja, sammen med Shady MC's. Hvad så? Okay, det første vi skal gøre er nok lige. Nu har den også i garden, og jeg har bare mushroom. Men jeg har ikke mushrooms. Men det er alligevel sindssygt OP. Hvor mange penge er? Hvor mange penge har du? 2 millioner. Du har 3 millioner. Jeg har 86 millioner. Jeg har mushrooms og 11. Hvorfor har jeg Nike-sko? Jeg har ikke engang ikke, at jeg har Nike-sko. Okay. Mine nye Nikes. Er du så rig? Og du har også Gucci. Hallo. Hvad for en plan? Jeg vil gerne. Nu får den her. Eller bror, du kan jo. Du er jo så nu. Vent, prøv lige. Vent. Jeg der ser med til den her video. Jeg muter mig lige hurtigt, så han ikke kan høre mig. Jeg er faktisk meget rig i det her spil. Jeg ved ikke, hvor god jeg er. Det er bare på grund af, at jeg har en anden garden. Ja, vi skal bare prank ham. Okay, jeg er tilbage. Altså, Jeg vil måtte lige den her kniv. ja. Du er jo så nu. Jeg vil have en plante, ikke en pet. Nå, ikke en plante. Jeg skal lige ind i min inventory, jeg ser, om jeg har noget. Hvorfor den her? Den er god. Ja, den er... Nej. Ja, for dig er den god, for mig er det den loopeste ting. Og det er nu, hvor mange likes har du? Kun 2. Eller kun 0. Nej, jeg har 6. Du har 6, og jeg har 0. Hallo, jeg har 9. Hallo. Det er godt fordi, når du tror, du er pro med de grimme mushrooms. Jeg plukker egentlig for en... Det meste jeg har brainrot, så det har du ikke. Ha! Men har du måske dinosaurer? Nej. Jeg har fisk. Og jeg har en hund og en kniv. Eller ej, hvor er det sødt, når de er dårlige. Jeg går lige hurtigt over og købe den over. Du kan bare bruge den her. Du kan bruge den her og den her og den. Jeg synes, det er det bedste. Jeg synes, den er OP. Og hvis du sådan en gammel klække, kan det være OP. Prøv lige at se. Min brainrot har lige givet en mutations til den lækker mushroom. Og Jeg har brainrot nu. Jeg har brainrot mutations. du er så dårlig. Den er ikke meget værd. Den er grim. Og den er grim. Den er grim. Og den er grim. Den er meget mere værd end dig. Hvad? Bare den Du har kun 2 Robux. Jeg har 982 eller noget. Det skal bare spille. Nej, ikke gør det. Nej, hallo. Okay, skal vi så en rigtig sandhed? Jeg har dinosaurer. Jeg har 3 trillioner. 2 trillioner. Og jeg har den sjældneste sprinkler i hele spillet. Chocolate sprinkler. Den har jeg ikke. Jeg sælger den. Og min garden er meget bedre end din. Ses jeg alligevel. Nu er jeg ked af det.